Hvis hesten bliver ved at være ilende, selvom man rider temposkift i galoppen, så må man ride galopskridt overgange. Hvis han får det her, hvor jeg rider tilbage, så bliver jeg ved med at ride tilbage, indtil jeg mærker, at han ligesom sidder. Hvis han, og der, hvor jeg føler, at han hviler i galoppen. Hvis han bliver ved med ligesom bare at ile og bare blive hurtig, så laver jeg indimellem bare skridt overgang. Altså helt tilbage og skridt. Og så bare lave en masse galop skridt overgange.